Opgave, brainstorm og overvejelse. Hvad kunne du tænke dig at ændre? Skriv alle de ting ned, som du synes, både store som små ting. Hvad tror du, dine vaner har af betydning for dig? Hvad er for dig gode måltidsvaner? Hvad er for dig gode motionsvaner? Hvilke af de ting, du beskrev i spørgsmål 1, er vigtigst for dig? Lav en top 10 eller en top 5. Hvilke af de vigtige ting kan du ret nemt komme i gang med? Begrund, hvorfor du har nemt ved at ændre netop disse ting. Opgave omkring planlægning. Hvordan kan du komme i gang med at ændre noget? Hvad er din forklaring på, at det er svært at komme i gang? Hvad er din forklaring på, at det kan være let at komme i gang? Hvem tror du, der kan hjælpe dig i processen? Hvem kan gøre det svært, for eksempel at mødes med vennerne, alle som ryger? Er der situationer, hvor du tror, det kan gå galt? Det vil gå galt, men hvordan kommer du videre? Målsætning. Hvornår går du i gang? Hvad er dit endelige mål? Kan dit mål deles op? For eksempel stop med at ryge ved at trappe ned, eller stoppe med at drikke cola ved at skære ned til det halve. Lav delmål, så du nemmere kan nå dit mål. Del dit mål op, for eksempel hvor mange kilo du har tabt dig om en måned, hvor mange smøger du ryger om en måned, hvor langt du kan gå om en måned. Hvornår når du dit endelige mål? Vedligeholdelse. Hvad gør du, når du har nået dit mål? Hvordan sikrer du, at du bliver ved med at holde de ændringer, du har lavet? Når du har lavet opgaven, har du en plan for dine forandringer. Planen skal følges op på løbende.